helt på toppen. Et internationalt FC Midtjylland-mandskab under ledelse af Thomas Berg. Thomas Berg, Christian Sørensen og Michael Gorgosa udgør din venstre side i dag. Hvorfor har du valgt de to til det? Jamen, det er ret simpelt, at give flinks de her to glimrende offensivspillere. Solius er i scene for første gang. Midt på kommer Sørensen, men den aflevering var ikke god nok til FC Midtjylland centrale spiller. For at levere noget offensivt, jamen, så får du altid. Eller? Ja, jeg synes også, at Rysland, når han vælger Arnstad til at spille på den centrale midtbane, altså spil. Og så er det jo for en chance til et fremstød fra højre kanten. Denne gang over for Karl. Link stormer tilbage. Han kan ikke nå ham. Osorio. Denne gang rammer han Oliver Sørensen. Han rammer til gengæld ikke bort. Ja, og game management er selvfølgelig også nogle gange op til spillerne selv. Altså, spændende. Havde godt indhop mod Sønderjyske, Jurt. Men Babu får den væk. Osorio. Ja, det går højt, og vi kan se, at FC Midtjylland går langt væk fra mål på sådan en frispark her. Men højre benet, ikke? Så bolden mere spinder indad mod. De er over i Robert. Ja, meget svært. Og det har måske også været fortællingen om Babu og Osorio. Osorio. Glidende har lidt i problemer. Det kommer man ikke her. Og det gør FC Midtjylland slet ikke her. Ja, der er først sparket Patrick Mortensen på bæk. Følelse fra FC Midtjylland i Superligaen. Der er fra begge lejre. Turen på kampen og fordele spillet. Og han spillede stort set alt. Kampen om førstepladsen denne søndag aften i 13. spillerunde. Kort pause herfra, så er vi tilbage med interviews med fra banen. Miste bolden efter FC Midtjyllands power start på en her leg. Røsler. Uwe Røsler, what did a better team? But in both boxes we in an open play. So both boxes is the problem for us. Thank you. Kontinuerligt selvfølgelig. Men også perspektivet i det, Per. Du sagde det jo også inden kampen. AGF har altså et hold, der kan spille sådan en test her i anden halvleg. Hvor det her, hvilket modsvar har de? Først og fremmest rent spillemæssigt. Kan de ligefrem få point ud af den her situation, ja, så er det jo et stort plus i bogen. Man kan sætte noget sammen den anden vej. Gud, han har det lidt svært, ikke? Sørensen, der falder ned og prøver på at lukke lidt af til Arnstad, så det er ikke Arnstad, der får lov til at diktere spillet alt for meget, men presset også bedre. Det er kritik i starten, ikke mere end manglet noget defensiv og disciplin. Det, der er sket, tror jeg, hos AGF lige nu, det er at give Flingsgaard og spiller i højre side, Michael Andersen, til at vende rigtig tilbage. Driver den afsted mod mål og tvinger Jesper Hansen på indredning. Åh, en skøn spiller, ikke? Jeg ser en gang her, hvor han lige lader sig op, så tager han derovre. Karl, han går helt forkert på den. Du måske ikke give ham, der scorede årets mål i Superligaen sidste år. Han brager en kasse mod FC København. Tre gange en enkelt i Superligaen. Solio slået, så man AGF'erne spiller videre, mens chileneren ømmer sig. Andersson! Og for en sjældent gang skyld en redning for Olofsson. Og det er blevet noget af et slagsmål, det her. Ja. Det bliver flået ned af Mbappé, synes jeg. Det kan godt være, han får fat i bolden, men han har altså også fat i trøjen. På bagved Midtjyllands midtbane, Tobias Beck helt, men nu har han lært det her.
Er de over en her fra FC Midtjylland, de kan tage først. I en kamp, der jo ikke har budt på de store individuelle præstationer, så synes jeg alligevel, at han er bare en spændende spiller. Det var det ham her med nummer 43, der så ud til at blive matchvinder. En Babu på et skrællemål. Osorio var lige i tvivl om, de kører meget tennistid, der er lagt til, fordi der har ikke været voldsomt mange afbrydelser. 5. Oha, Flaccolino der er kommet på banen! Hele kampe i Superligaen møder en mur i bestræbelserne på at komme helt til tops i Superligaen. Der ligger